det, der gør Aarhus til en god studieby, er, at der er så mange studerende, så man møder altid nogen, der er studerende. Og det gør også, at der er rigtig mange muligheder og initiativer til de studerende, når der er så mange i byen. Et godt tip til de nye studerende, der flytter her til Aarhus, det kunne være at finde et lækkert sted at bo, inden, ikke alt for langt ude, så man ligesom kan benytte sig af alle de her muligheder, der er inde i midtbyen, og hvis man er tæt på universitetet og sådan noget, det er virkelig en fordel ikke at have så lang transporttid rundt til alle de forskellige ting.